Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite med Billy og Isco. Og der er sådan en bug i spillet lige pt, hvor folk kan blive udødelige. Det er hacks. Altså det kan godt være, at folk siger, at det ikke er hacks, fordi at det er et glitch i spillet. Men folk, der vil udnytte det er hack. Det er cheaters. Jeg er ikke glad, hvad folk siger. Jeg synes, det er sny. Og det kom simpelthen ud for 2 gange. Ikke bare 1, men 2. 2 andenpladser, fordi der er en eller anden til sidst, der ikke kan dø. Det var frustrerende. Men det gik godt til allersidst. Så det er jo altid noget. Så ja, det får jeg nogle clips af her. Men det er bare gode XP. Ja. Pust din bot, så er det for en folk en achievement. Haha, han er ikke hop. Spiller en match som kit, det får jo mig en achievement, hva'? What the fuck? Jo. Nej, jeg ramte den ikke sådan. Nå, hun er skønt. Ja, tak. Hold op, der healer jeg sig lige. Ja, der var mit. Der kommer også den anden spiller. Overhovedet tæt på. Han havde 14 HP. Fuck. Ja, kind of low. Ja, ja, den er god. Den er god taget. Det er godt, det er godt. Han er ikke død nu. Vi har fandme meget liv begge to. Nej, han er ikke død. Han er ikke død nu. What? What han the fuck? Han har 1 HP. Okay, fedt. Ja, skid. Så ser de lige så meget, de presser nu. Mhm. Det er med babyer. Ej, den presser man ud. Presser man ikke op på bag. Nej. Ej, det gør man nok. Jo, det gør man, når de skal lave, så presser... Ej, okay, never mind. Glem det. Hvad fanden er det for en lommelugt, du har for? Nå, ja, det er fordi, det er nat, tror jeg, så... Nu er det så godt nok lidt voldsomt. Nå, ja, det er ikke så voldsomt for mig. Nå. Han døder mere. Okay. Ja, jeg kan. Joink. Ja, det er sådan. Du skal ikke komme til landet mit eget ild. Oh, fuck. Han er død. Jeg kunne have 2 fundix. Den larmer, den pikke, ikke ser jeg, mand. Dum, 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 dum. Hvad er det for en? Den der hørte her om katten her. Er der en, der hører til? Ja, den er grænde. Ligesom resten af ham. Yes. Og hvad han nu ellers gemmer på. han gemmer på rigtig fine ting. Sådan en stor dæk, blandt andet. Hun har fået fuld liv. Okay, what? Hun har fået meget liv. Hun skal ramme sig en gang. Det er ikke ham. Ja. Det er lidt halv. Kan du komme ikke bare godt? Okay, fedt. What? Den starter langt ude? Ja, ja. Der har vi skaldet også her. Han er hvid, han er nok. Nice. Den kører snart. Vi er der på os. Nå, fuck. Okay. Nå, jeg kan ikke bygge på det dumme tag her. Lol. Mobber du? Han prøvede at være røget ned i vandet. Åh. Åh, fuck. Nå, det var en person. Wait. Nej, du døde til en magner. jeg stod jo død til... Ja, men jeg stod jo død til en... APG... Var den anden, der APG'ede mig? Førstede mig bagefter, tror jeg. Jeg stod med en... Men der stod også navn. Du nokkede af en heavy, men tror der... Det var den person, der... Jeg ved ikke, hvor jeg registrerede, det var nogle... Jeg registrerede til de rockets der. Det var bare lige mod mig, jeg registrerede det, ikke? Og så... Ja, det var... Det... Ej, det er ikke det. Ligger en grå i det også, der. Jamen, det er alle 2 lige på mig, så... Og de har alt. Jamen, jeg... Men de er stadig nogle pussies. Så heal. Så kan jeg pick til. Det er anden gang i det game, jeg bruger den her respawn vane. Okay, så bare løb for fanden. Det er fucking akavet. Det er rigtig akavet. Okay.
Go. Hvad det helvede? Det lader jeg godt. Det mener jeg godt, man kunne gøre. Nå, det går det lader om. Jeg er i hovedbomben. Ja. En arm 40. Hun er 67 hende her. Nok. Jeg er hvid. Ja, hun kommer der. Nice. Det. Vi skal ikke stå og holde os, bitches. Den har træls noget, synes jeg. Tre gange skjold. Ja, det er cracked. Har du ikke så rockets, bare sådan, hvis jeg bruger en masse på? Nej, det har jeg ikke. Okay. Ja, han døde for dem. Der var langt nu. Ja. Hvor har man lavet sådan? Han døde med. Er det ikke kit shotgun ned, eller bare normal shotgun? Det var kits. Nu bruger jeg lige mange tak. Kan jeg da ikke på, han er øverst, så han... Hvorfor fuck han er? Men tidligere han allerede ude i stormen, så er det en helt offentlig. Ja. Han må være nede. Jeg kan bare ikke se ham. Nej. Men han sidder inde det der. Så jeg sidder der og gemmer sig bag i byen i. What the fuck? What the fuck? Prøv at lige at det der, så man sidder. Jeg sidder ikke der. Nej. Hvor er det akavet? Hvor er det akavet? Hvor er den henne? Jeg kan bare så meget se os. Hvor er det der en chat, der siger bitch, where you at? Ja, han no. Altså, han er jo ikke herinde, så det er ikke, der er ikke en anden bog, hvor man kan se under mappet igen, vel? Og det overgår ikke. Og det håber jeg godt nok ikke længe. Det er lidt akavet. Hej, mate. Hallo? Han står på visbåndvænden. Hvor fanden har han været henne? Jeg ved det ikke. Nej, han har den der. Er der den der udødelige bug? Han kan ikke dø. Hvordan får man den? Ja, det er et andet, han skal jo bandes. Det han bliver bandet, ham der. Lol. Han bare står der hele tiden. Jeg synes, jeg har kigget på visbåndvænden. Nej, det har han ikke før hoppet om på næste. Jamen, det er også det. Jamen, jeg tror bare, man døde af sormen med den der. Det gjorde man åbenbart ikke. Jamen, det er også træls og lige et... Jamen, altså, du bliver battet, mate. Jeg ved ikke, hvad han prøver på. Næh. Nå, okay. Ej, det er lidt frustrerende, synes jeg. Ja. Det tager jeg som et win. Det gør jeg også. Ja, det var den. Vi er da bare lige kæmpe win and see. Ja. First you finished, first you placed first. Ja, det gør jeg. Ja. Han skal for lige... Port. Og han er allerede livet. Port player, jeg søger, hvad han hed. Under mappet. Okay. Mens vi leder efter ham, eller hvad? Til sidst, ja, eller der, ja, der er nogle, han svømmer under mappet. Og der står han der, og så sker der et eller andet, og så lige pludselig er han oppe, tror jeg. Nej, hvad sker der? Han... Og der, så er der så loading, og så lige pludselig spawner han oven på respawn-vanen. Og så står han bare der. Okay, så det er en eller anden bug, hvor det er, at han så spawner på respawn-vanen. Ja. Altså, så er det heller ikke nemt at spawne. Nej, det er det ikke helt. Ej, det er træls. Det er et win! Det win. Det tager vi som win. Jo. Ej, han tager, ved tager ikke, hvordan han er. Tager lidt kisen her. Han lander kraften her, og jeg får ikke... Jeg kan ikke finde at hoppe op i en fucking... Han får en... Okay, han fik en sniper, så han... Tror måske, han lader mig være. Det gør han ikke. Han rammer selvfølgelig eneste første skud. Ja, der kunne ikke finde at hoppe op i en fucking... Ja, det er uheldigt. Vi tabte til en hacker, Isco. Ja. Det er da hyggeligt. Mm. Han var jo dødelig. Jeg vidste ikke jeres skyld. Nej. Nej, så vi har også sagt et win. Ja, det tager som et win. Han stod bare ude i stormen, oven på en respawn-vane, og tog ikke stormskade, og så døde vi så i zonen. Og så grinede han altså i zonen der. Det var ikke særlig sjovt. Nej. Ja, jeg har ikke lige nogen skyld. Ah, wait, hvordan døde han ikke der? Wait. Men jeg har muligvis også en rød kat på mig lige med. Hold da en der også. Det er en rigtig akavet fight. Nice. Jeg nakkede en. Men der er en på mig. Fik du den der over dig? Ja. Personerne? Ja. Fuck. Fedt. Det var ikke den der. Ikke havde. Meget. Jeg har den stadig ikke godt. Ah. Jeg har 30 HP. Jeg ved ikke, om jeg ikke fik formået at hoppe den der op. Men, nej, det gik ikke så godt. Nej, det gør det. Åh. Oh. Oh, det er Daddy Isco. Det er far. What the hell?
Det her, det er noget lege, så vi har fået dig i julegave. Ja, mange tak. mange tak. Ej, nej, bitch! Hold. Jeg kan blive stoppet også. Jeg kan tage medkit en dag ind til dig. Jeg har lavet medkit. Nå, okay. Jeg har en mini. Det har iskurs. Lol. Ja. Ja. Det har jeg ikke. Iskurs, han har bare alt. Ej, der rammer jeg. Nice. Er det launchpad? Er det nakket med så? Ja. Og Billy går og flækker den? Ej. Jo, det var meget. På en holds præstation. Præstation. Der er en mini det. Det var ikke meget af mig, vil jeg sige. Jo. Du gjorde det godt, I skulle løbe mål så på. Det kan godt være, jeg håber, de har en god forsikring på det hus der. Det har set bedre dag. Der er en deroppe ved min marker, så jeg kan prøve at sige det. Hun har skaldet hende af. Nice. Man kan ikke bygge her, det er jeg det, jeg gør. Jeg har virkelig ikke noget liv. Crack den ene. Øster bare min. Knock. Død. Okay. Au. Okay. Er det dig, de skyder efter? Nej. Okay. Og der er en helikopter. Den henter jeg, ikke? Jeg lover en job til den. Var det sådan, det går lidt højere? Ja. Nå, det kan jeg selvfølgelig ikke. Jo, det fungerer fint. Vi skal lige hoppe ned fra. Ned. Det... Jeg har slet ikke set den efter lidt liv. Jamen, jeg prøver at sige det til dig. Jeg tager ned, ret mange gange. Ja, det er meget værd. Det er det. Nu havde vi ligesom positionen til en ret god game der. Ja, det er meget værd. Meget værd. Det ser bugt ud der. Holy shit. Og den crouch og uncrouch, sådan en lame med det her store skin. Fuck, jeg var lige med roaster igen. Hvad nu? Roast. Hvad? Ah, okay. Har han nu sagt, der er dum? Det er heller ikke. Nej, men det er han sagt, der er dum. Jeg er bare til på roasteren for noget, han sagde. Er det så dum ud? Ja. Wow. Du ser ikke så dum ud, bare sådan, det gør dit ansigt også. What? Okay. Toxic. Jeg sagde det jo ikke. Du fik mig til at sige det. Toxic. Prediktet. Rigtig dårligt skud efterfølgende, men det er lige meget. Også ja, det var måske mig. Der er en, der er på vej op. Det var lidt ægget skud, og det ikke skadet mere. Han er død. Det er mig. Psst, I skum. Vi går bare og looter begge. Fuck yeah. Ej, alt muligt godt loot her, hva'? Oi. Bitch. Og fuck, det ramte ikke. Ærligt. Det er også lidt træls. Hvad laver I da? Jamen, de kom jo launch med fire mand på os. Jeg tror, det er med fight for, hvad der er. Okay. Nice. Det er cracked. Han død. Ah, nice. RPG her, vil jeg sige. Er der ikke nogen, der havde charge shotgun, eller hvad? Jo, jeg har lige svindt grøn en her. Ah. En af cracker, der ramte hvid. Predicted. Jeg laver ham der. Okay. Nej, det ved jeg ikke. Nå, så er der en der. Nå, der er lige, der kan tage mig. nice. Thank you. Kan vi lige få ham der fjernet fra med? Hvorhen? Fjern ham. Fjern ham, han skal bare væk. Nice. Det, han havde grappler, hvis vi ville have det. Hvad vil gøre din AI? Jeg tror, der er flere. Wait. Ja, det er han her. Nej, wait! Han kan ikke han er udødelig! Nej, ikke igen! Nej, seriøst? Ja. Han er kæmpe bot, men han er udødelig. Men jeg synes, du ikke skyder på ham før, var jeg ikke... Men måske... Flaregun. Hvor lagde jeg flaregun? Jeg tror måske, at den giver normalt damage, så der er en chance for, at den kan nakke ham. Han er lige hernede. Der er en ja, det kunne det ikke sikkert. Men han er ikke sammen med de andre, så han... Nej, det var kun en af dem, han er... Ja, så er det ham. Ja. Nej, det er derfor, jeg vil tjekke, om den her den virker. Han står bare dernede. Han står bare. Nej, fuck. Og så er bare en yber... Han er virkelig dårlig til spillet med det. Ja, han er helt vildt dårlig. Det er anden gang i træk nu. Den virker ikke engang, den her. Nej, den virker heller ikke. Jeg skyder efter ham, hvorfor han kigger på det. Jamen det er du, jeg bliver, altså... Kan dø i zonen? Nej, jeg tror ikke. Det kunne ham den anden af. Men lige ved ham der, han bevæger... Jeg ved ikke om han... Det går han dør af zonen. Det finder vi ud af. Tror jeg ikke. Kom her. Næh. Han dør ikke af zonen. Gør han heller ikke det? Nope. Ej. Hvorfor er det? Det er anden gang nu. Vi går ind og reporter ham, ikke? Jo, men det får vi ikke meget ud af.
Kan vi ikke lige kaste noget på ham og se, hvad han hedder? Bare lige, hvis han lige var hurtig. Men. Ej, han er god, ham her. Ej, han er god. Ej, han er vanvittig. Ej, han er god. Han er jo, altså... Han er en gamer, ham her. Nope. Nå, så er det da ikke nemt, kan man sige. Fortnite fik jeres spil. Thank you very much. Men jeg synes ikke, det var slemt for ham, hackers. Nej. Han fik sit første kill, tror jeg. Det er som det anden gang. Også fordi, at de ikke dø, så der har jeg synes, næsten været game. Ja, for nemlig. Det er altså en, der finder det. Ja, jamen det er andet win. Hvad er det her for noget? Jamen det er anden gang, det sker for os, Isko. Han skal bare være porten. Jeg skal. Oh my god. Han kunne godt. Han har lige ved 10 kills, men altså, han kan ikke dø, så han kan bare gå i hovedet på folk, jo. Ja. Ja. Så vi siger report. Det gør bare ingen forskel, tror jeg. Cheating and hacking. Begynder du i fight? Nope. Det er vildt, i fight. Er vi? Ikke helt vildt. Du er helt vildt i den fight. Oh, wait, what? Hvor fanden kom han fra ham der? Der er sgu nogen, der skyder. Ja, det er, ja, jeg ved ikke, hvor fanden han kom fra. Men, ja. Gider han at fucking dø? Ah, tut tut. Han ser jo skjold om her. Ja, så lad da være din bitch. Ja, men da er den router. Og dem er... Var han alene? Var han den sidste? Nej, ja, det var den sidste. Han var router her. Ja, og de stinker lidt. Ja, du er lidt strikt, tror jeg. Oh my god. Ja, så vi bliver så lige begge to. Altså, kan de lige fuck off? Er der to hold, eller er der bare rigtig mange i den ene? Ej, nok den sidste. Tror jeg. Ja, okay. Prøv at få sit kort. Prøv at få kortet. Han tager det salt, tror jeg. Okay, det går ondt, det der. Der er noget. Oh my god, jeg havde den kraft. Han læste mig om der, jeg kunne se, hvad jeg gav. Han prøver at... Skal jeg blive rundt? Ja. Hvor, der havde jeg ikke en charge. Det var lidt akkurat. Han er på mig. Okay. Tag det ikke grab. Tag det ikke grab for ham. Jeg skal have en charge, det var ikke akkurat. Hop, oh, lige sådan af. Jeg har en væk. Og en ovenpå. Jeg går lige op og tager hej. Ja. Er der tryk ned? Hvor ramte man hen? Nej, jeg ramte ham, var oppe før. Nej, han rammer det. Nok. Ej, nu skal jeg lige have reloadet alting her. Kan jeg nå Iskos kort? Der er den sidste, jeg har også drejt. Ja. Nej, hvorfor rammer det ikke? Nej. Hvorfor rammer det ikke? Nej. Ej, det er dog dårligt, det der. Åh. Oh. Han healer. Oh, der er ikke en ægskud i nogen. Han er ramt ud. Kom fra før. Ja. Nice. Har du skjold? Nej. Please, at denne gang er der ikke en eller anden, der vinder ved... Ja, men... Det var typisk. Nå, det er 2-2 så. Nej, er de også mod hinanden? Oh, fuck. Nej, det er ikke godt. Det... Sådan en flærgården der, han sidder i busken der sted. Kom der. Ikke ball play. Ham den, han løber over i den busk. Okay. Over der. Han er cracked, han ramte to gange ud. Han er pisse. Han kan ikke lige varme der. Jeg sætter ham op til ham den anden. Nej, han er død. Og du fik ham, okay. Kom jeg tilbage. Er det ham, Shadow? Nå, han får skjort. Han er død. Endelig! Tredje gang, lykkens gang. Da. Oh, ja. Ja, hvis du har tredje, altså sket tredje gang, så... Ja, men jeg tager bare stå med spændende tid, jeg fikser det. Ja. Åh, ja. Og du gjorde det godt, Isko. Ja. Yeah. Moral support. Ja. Yeah. Kæmpe moral support. Jeg er glad for at have jer. Det var godt. Jeg er glad for at have dig.